Velkommen til, sammen til endnu en episode af Sunderland til dig, projektet, så er vi tilbage igen med endnu en episode. Og lad os bare springe ind til det, fordi vi har haft nogle off-kampe som altid, og vi slutter altså sidste episode af med en 4-0 sejr over Luton Town, så en decent sidste episode, må vi godt nok sige. Og lad os bare springe ind til det, fordi at den sidste, vi spillede, den var heroppe, Luton Town, vandt vi altså 4-0 over, lidt blandet episode, men overallmæssigt, at vi vandt de her to kampe. Tabte til Millwall lidt skuffende, QPR ude bane. Havde vi nok fortjent at tabe, så var det egentlig et fint nok resultat som sådan. Siden da, der har vi spillet noget FA Cup. Som sagt, så sagde jeg, hvis vi kommer lidt længere hen, så vil jeg selvfølgelig ikke skippe nogle cup-kampe i de her episoder. Så vil jeg ikke tage dem off-cam. Men jeg havde heller ikke regnet med, at vi ville tabe den her. Men det gjorde vi. Vi tabte til Blackpool. Og jeg tror egentlig, det var fortjent nok. Det var ikke fordi, jeg stillede sådan vildt meget reserve. Jeg stillede selvfølgelig reservemålmand og lidt af hvert, men jeg valgte der at lave indskiftninger på de rigtige tidspunkter, føler jeg i hvert fald selv. Men vi starter rigtig, rigtig dårligt ud mod Blackpool, kommer bagud her, som I nok kan se, og ja, det var på deres hjemmebane. Jeg havde ikke forventet, at vi ville tabe, det var egentlig derfor, jeg ikke tog den med, men endnu et jinx selvfølgelig, kommer bagud 2-0 her, som I kan se. Og så tror jeg faktisk, at Luis Silva får reduceret i 46 minutter, hvor jeg tror, jeg lige har indskiftet ham. Og ja, så snorks over de igen, scorer på et langt skud Blackpool, scorer til 3-1, og så i allersidste minut, der får Balogun altså lige får den tappet ind her og gør det til 3-2. Så den tabte vi altså. Ikke at jeg havde forventet det, så vi er ude af FA-Cup'en, men som sagt, altså lige nu, Cup'sene, jo, de er super fede, når langt det, men lige nu, der er ligaen vores aller højeste prioritet. Især når det går, som det går. Det plejer jo ikke at gå så godt, som det gør. Så nu er der mod Bristol City, ikke noget, jeg gider selvfølgelig, eller kan vi sejle altså, tror jeg overhovedet. MK Dons stod vi også 1-1 med. Et mål af Luis Silva blev det altså til. Og ja, faktisk en frustrerende kamp. Det var faktisk en rigtig frustrerende kamp. MK Dons fik jeg faktisk lige sent, fordi de ligger vist ikke særlig højt op i ligaen, MK Dons. Og det er altså et sidste sekunds flop af Hume, der gør det, som egentlig har haft en god sæson. Luis Silva har rigtig, rigtig god solotur. Og så kommer vi foran i 75. Men vi struggler lidt den her kamp igen. Og som I kan se her, jeg ved ikke, hvad Hume tænker, men 94 minutter, der gør, at vi kun får et point med for den her kamp. Og det er jo lidt, hvad det er. Spiller mod, så kommer vi tilbage mod Reading, som vi skulle møde. Jeg kan lige se, MK Dons, de ligger pt. Nummer 22 i ligaen. Så igen, en skuffelse med det resultat. Men så kommer vi tilbage heldigvis. Back on track mod Reading her. Vinder 3-0. Meget stensikker sejr. Og jeg må godt ikke sige, at Galen, han har overrasket mig rigtig, rigtig meget. Han er 18 år og spiller normalt for Everton jo. Og var egentlig bare hentet til som en reserve kant, men han er jo faktisk gået hen og været den bedste kantspiller, vi næsten har haft, og han fortsætter altså derude, lavet mål der, som vi nok lige så på et hovedstød, ligger videre til en Josh Gordon, som får skudt sit første mål den her sæson, også godt at se, og så slutter vi af i stil her med Francis, der selvfølgelig også kommer ned, får det lagt videre, og så tror jeg faktisk, det er selvmål der, det er, selvom det er Gane, der skudder, ja, det blev et selvmål. 3-0 sejr der, så skulle vi møde Charlton, vi skulle møde vores gamle angriber Sinclair, som I nok kan se derovre, som vi jo solgte videre til Charlton her, og det blev egentlig bare en 1-0 sejr i 87 minutter af ingen ringer end George Dobson, som igen altså får scoret mål, det er for sjov. Jeg ved ikke, hvad der er med ham i den her sæson, men han får scoret nogle mål, det gør han. Og så til sidst, men ikke allermindst, får vi scoret 2 mål her mod Blackburn, står 2-2 med dem igen. Et 94 minutters mål gør, at vi ikke får 3 point her. Det vil sige, det er 4 point ekstra, vi kunne have fået, hvis vi mod MK Dons ikke havde lavet simmer. I kan se her, Ballo kom for at score. Faktisk lidt ligesom det der mål, en Kessie scorede for Arsenal mod Southampton, hvis I har set det. Vi kommer foran 2-0 mod Blackburn, og føler egentlig, den er okay sikker hjemme. Ballo kan der får scoret 2 mål, også godt at se. Og ja, Blackburn der kommer tilbage for at score op mål her, reducerer 72 minutter, og så i 54 minutter, der får de altså scoret det her mål. Hui Hain får sparket den og gør det til 2-2. Så altså MK Dons scorer 54 på et selvmål, og Blackburn scorer her i 54 minutter. Og det er altså lige 4 point ekstra, vi godt kunne have brugt. Som vi ikke får i de to kampe, men det er lidt hvad det er. Lige pt, der ligger vi stadig nummer 2 i ligaen, 2 point over Southampton, vi er 13 point væk fra Leeds, som er ude for playoff-pladserne, så det er meget godt ud. Topscoren pt, det er Dobson, hvordan, I don't know, men han gør det sgu meget godt. Som sagt, 4 point ekstra, det har jo bringet os op på 72 point, og det har set en anelse bedre ud, og det ligner jo ikke, at vi kan nå førstepladsen overhovedet. Det ligner, at West Ham, de kører deres eget show der, og de skal bare tilbage til Premier League. Det er lidt hvad det er. Den her episode, der har vi Gillingham her til at starte med, ligger nummer 23 ligaen, vi har ham på hjemmebane, så har vi Derby, ligger nummer 21 ligaen, så har vi Leeds, som ligger nummer 7 ligaen, så den er faktisk rimelig spændende, og så slutter vi af mod Brentford, som ligger nummer 6 ligaen, så to
kampe, der skal 6 point på bordet af de her to, og også fordi det er på hjemmebane. Så har vi lidt svær udebanekamp mod Leeds her, og så har vi også en hjemmebanekamp mod Brentford. Så to rigtig fine teste til sidst, og de her to til at starte med, det er bare nogen, der skal vinde. Spring ind til holdet, så er det altså Vichina på mål, Francis, Loureiro, Willis og Obita. Hume får lige en pause. Dobson skal på midtbanen, Galen og Toulouk på kanterne. Luis Silva på 10'eren, og Kununtu starter altså oppe i angrebet. Bænken består af Hume, Dunkley, Firbema, Balogun, Crooks, Carroll og Curtis Jones. Så ja, mange der blev udladt PT, der er mange der har spurgt om nogle forskellige ting med de forskellige spillere, hister, hvorfor jeg ikke bruger dem. Max Power blev der spurgt om lidt ofte, sådan, fordi der er nogen der har fulgt med i sæson 1, og så ikke følger særlig meget med længere, men så de kommer tilbage, hister, hvorfor jeg ikke bruger ham længere. Jeg tror egentlig ikke han er sådan god nok i forhold til top med championship, og det er nok mest af derfor. Så 100% en Sunderland til der er legende, det kan der ikke være nogen tvivl om, men ja, yeah, it's time to move on, I guess. Især til sommer. Jeg tror, det her det er Max Power sidste sæson i Sunderland for os. Så er der en som Benjamin. Lige nu der har vi bare bedre spillere. Så det er derfor Sousa fuldstændig udladt. Jeg har faktisk fået kritik rigtig meget for Benfica for ikke at bruge ham. Og igen, der findes bare bedre. Der er bare blevet bedre. Vi er blevet klogere med tiden, og der er bare bedre. Så det er derfor. Og ellers ikke så meget. Vores region her, som vi fik for vores akademihold, har vi jo sendt ud på leje til Bolton. Og han gør det rigtig, rigtig godt. 17 kampe, 9 mål nede i Skype League 1. Så det ser rigtig, rigtig godt ud for ham dernede. Jeg glæder mig til, at han kommer tilbage næste sæson. Måske kan jeg få nogle minutter, se ud til at have nogle fine stats. Så det skal nok blive meget spændende. Men ja, lad os springe ud til første kamp i den her episode, som er mod Gillingham. Team Torvald, som altid, jeg forventer intet andet sejr i den her kamp, så vi fortsætter vores gode steam. Der kan ikke være så meget tvivl. Modstanderens struk, så har vi selvfølgelig allerede klar. Vi plejer altid at presse baksen, og de kører faktisk sådan lidt en diamantform, så det glæder mig lidt til at se, hvordan det kommer til at få, eller en 4-3-1-2, men altså på en eller anden måde diamant, så det skal nok blive, spændende at se. Vi møder med, Will Grigg, vores gamle striker her, som har spillet 33 kampe i den her sæson, og scoret 7 mål. Havde godt ophold hos os i de der 3 sæsoner der, så rører han altså hurtigt videre igen, men ja, det skal nok blive spændende at se, om han scorer mod sin gamle klub. Og Galen her på en dødboldsituation smækker den ind over, og der skulle også være mål. Jeg skulle også lige sige, hvis Willis ikke scorer på den. Det gjorde han heller ikke, men Knuto retter heldigvis op på, at der scorer sit 6. sæsonmål. Fremragende indlæg igen af Galen. Altså virkelig, altså Willis er helt fri. Den skal han score på. Og Galen her på hjørnespark smækker den ind over, og det er hættet over målet. Og Galen her igen på en dødboldsituation smækker den ind over. Bliver klidret først, og Knuto her kommer ned ad kanten, ligger til Loureiro. Og så bliver det i stedet for en kontra ved Grigg. Lad os se, hvad han kom nu. Han er ikke verdens hurtigste, det kunne vi se der. I hvert fald Dobson samler hurtigt op på den igen. Francis lægger den over til en Toulouk, lægger ned til en Gane, kommer under første mand, slår ind, lægger der. Hård Dobson. Og vi går også til pause med en 1-0-føring. En kæmpe dominans. Altså prøv at se på de her stats. Det er fuldstændig sindssygt. 19 skud, 9 på mål. De har 1 skud, 1 på mål. 75% boldbesiddelse. Det ser lidt voldsomt ud. Jeg er egentlig meget tilfreds. Det er vanskeligt at have boldbesiddelse på modstanders bane. Det er fair nok. Ikke nok boldberøringer i strafsparkfeltet. Og Bonham, Mr. Bold, okay, ja, okay, far, okay, nå, lad os lige sige, at jeg er egentlig meget tilfreds på positionen, og så springe ud til anden halvleg. Forhåbentlig kan vi lige få et ekstra mål nu, så vi kommer lidt mere ned på jorden, fordi, altså, IFM, alt kan ske. Galen her igen, det er bare dødboldsituationer, vi kører på. Loureiro, han må ikke miste igen, det gjorde han trods alt lige før. Dobson lægger ud til Galen, så kan han prøve igen, kan man sige, kommer ned på kanten, lægger den ind over. Luis Silva til på at komme på den. Så der er altså endnu et highlight her. Det er Dobson. Dobson ligger videre til Skåen. Ligger han til en Galen, så kommer overlappet der for Francis selvfølgelig. Det kender vi alle sammen. Smækker den ind over. Bliver clear første omgang. Bliver det en kontra dog? Det er spørgsmål. Dobson igen. Altså bare rydder op dernede. Det er virkelig godt at se. Skåen her ligger nu til Francis. Så kan han prøve igen. Og det gør han. Knuto gør det til 2-0 efter 51 minutter. Fremragende. Altså i god start på den her episode. Og med 30 minutter igen, så tænker jeg, vi laver nogle udskiftninger. Jeg tænker, en Luis Silva kan komme ud, så kan vi få en Noah Carroll ind. Jo, Noah Carroll kan vi godt tage en samtidig med det. Toulouk kan ikke spille sin bedste kamp. Curtis Jones kan gå ind og få nogle minutter. Og så tænker jeg, at den sidste udskiftning, der tager vi Crooks ind, og der tager vi så Dobson ud for at spare Dobson. Og så er der altså Gillingham her, der har fået et highlight sparker på tiden, men Vichina, han er egentlig meget sikker derinde, og ja, det var egentlig highlight. Så er der altså Galen her på et hjørnespark-situation, smækker ind over Crooks her. Tæt på misten, det gør han ikke alligevel. Galen her, ned på kanten af feltet, ved at få den ind, Curtis Jones her, før den rundt, Carroll til Curtis Jones, der til Obita, Obita bruger sparker, så bliver der altså en kontra i stedet for. Skidt af Obita. Rigtig, rigtig skidt. Og lad os se, om Gillingham de kan udnytte den her. Vichina med en kæmpe redning dernede. Francis igen her. Lad os se. Carroll her. Ligger til en Skåen. Skåen sparker. Og han sætter den en 3-0 til Skåen og scorer sit andet sæsonmål. Og han er begyndt at score. Det er også meget lækkert. Vi får mål for midtbanen. Og Galen her med endnu et highlight. Just Skåen skal han gøre det igen. Det skal han ikke. Men Carroll kunne næsten score sit første mål for klubben. Og så kører vi altså bare på nu. Galen her. Ligger til en Skåen. Ligger til Carroll. Til Skåen. Til Galen. Lad os se, hvad han kan. Ligger til Skåen igen.
lægger meget frem og tilbage i Crooks, og vi spiller bare stille og roligt rundt egentlig. Det er egentlig meget fint, som sådan. Jeg ved ikke, hvorfor det er et highlight så far, men Curtis Jones er til Obita. Kan han få slået indlægget, som han gerne vil? Kan han ikke, og verdens længste highlight. Jeg ved ikke, om det er en kontra der til Gillingham. Det var lidt mange unødvendige ting, vi fik med. Men lidt ærgerligt, hvis det er, at vi mister clean sheetet her. Det tror jeg, vi gør. Det gør vi også. 3-1. 91 minutters highlight. Lad os se, hvad spillet nu vælger. Vi skal ud af det her. Curtis Jones er ind i banen. Carroll ligger ud til Nobita. Smækker ind over. Og der kommer Jake Allen over på bagerste stolpe. Gør det til 4-1. Lukker og slukker den her kamp. Godt at se. Blue Floyd, vi vinder 4-1. Stabil sejr. Den skulle vindes. Og det gjorde den også. Dominans, må man sige. Kanon 2 på 2 mål. Scoren med en enkelt. Og Jake Allen her til sidst. Så er statsmæssigt og så videre. Der er sgu egentlig. Der er meget tilfreds med. Jeg synes, de gjorde lige præcis det, jeg havde håbet på. Så det var... Det var meget lækkert. Og samtidig med vores sejr, så kan jeg da også lige sige, at Southampton har spillet 2-2, hvilket vil sige, at de har drøjet point, så nu er vi altså 3 point foran i ligaen, som så ligger, så er det jo QPR, der ligger lige præcis under, så det var igen, som sagt, en vigtig uafgjort, vi fik mod dem, som gjorde sådan, de holder os tilbage. Southampton faktisk er 4 point bag os, og QPR er så 3 point bag os, så godt at se. Lad os se, om vi kan holde steam. Nu møder vi trods selv. Det var endnu et bundhold. Det er Derby, vi møder, og den skal også bare vinde. Og så har vi lige til Brentford til sidst i den her episode. Det bliver to store teste. Og samtidig med det, så kan jeg afsløre, at vi har underskrevet en ny kontrakt med Vichina på mål, som vi jo hentede gratis ind for ikke særlig lang tid siden. Som I kan se, så er dog aftalt spilletid. Jeg satte som en backup så far. Og det tror jeg, fordi at hvis vi rykker op i Premier League, så tror jeg, der er bedre på markedet. Han har dog stået rigtig godt, skal lige sige, så ikke så meget der. Indtil videre, der kommer han også til at være første mål. Men hvis det er, så synes jeg, det er vigtigt, at vi har ham som backup, hvis det endelig er. Og så vil han heller ikke være utilfreds, hvis han for eksempel ikke fik særlig meget spilletid i Premier League, hvis det nu endelig var. Så det er derfor, han har sat tilbage op lige nu, men han har underskrevet en 3-årig aftale. Længere, der var kun et år tilbage af kontrakten, så det var godt, at de har fået forlænget med ham. Knap så gode nyheder, Loureiro er simpelthen blevet skadet i 5-6 uger, så ham må vi desværre undvære i den næste måneds tid. Rigtig, rigtig vigtig centerback for os, som desværre er udgået nu. Og ud til næste kamp i den episode, som er mod Derby, der har vi egentlig glædet så mange ender i. Vi har lavet en enkelt af det, at Hume selvfølgelig er rød tilbage i startopstilling, og så er Loureiro selvfølgelig rød ud grund af skader, så kommer Dunkley ind igen. Så ellers ikke så meget andet. Lad os springe ud til kampen mod Derby, endnu et must-win game. Ja, lad os se, fordi netop på grund af den der must win, det er fordi, at hvad jeg faktisk lige har lagt mærke til, og det er, at Brentford-kampen bliver endnu mere spændende. De vandt i midtugen simpelthen, som gjorde, at de kom op på lige så mange spillerunder som os andre, hvilket gør, de faktisk ligger nummer 3. Så det vil sige, at hvis vi kan vinde over Brentford til sidst, og kunne vinde over Leeds, når vi når dertil, som faktisk er en dårlig form PT, det ser godt, og Brentford er dog i god form ligesom os, så det bliver lidt mere en 50-50 kamp, så kunne vi godt lave et gap fra top 2 ned til de andre 4, som kæmper med om de her top 2 pladser, så det bliver spændende, men ikke så meget at sige, lad os springe ud til kampen mod Derby. Endnu en vigtig kamp, endnu en test, vil jeg sige. Jeg synes nærmest, de her de større teste end vores, hvad skal man sige, vores topkampe, fordi det handler bare, altså det er must win games, og dunk lyder kampform, det er selvfølgelig knap så godt, men igen som sagt, jeg forventer, at I fortsætter vores gode steam. Det virker altid på spillerne at sige det, så det er derfor, jeg faktisk siger det. Og så som jeg har gjort i de andre kampe, jamen, så sætter jeg egentlig presintensitet på baksene, og ellers så kører vi egentlig bare, som assistenttræneren har sagt. Forhold til det første highlight her efter 4 minutter, og vi starter faktisk ud med at få et boldtab her, så det ligner faktisk, at det bliver et derby highlight umiddelbart, hvad jeg lige kan se. Eller hvad? Toulouse skulle du stjæle, det gør du ikke i den her omgang. Lad os se, hvad der sker. Ja, den bliver taklet til. Okay, godt reddet af Vichina. Og vi fortsætter simpelthen highlightet. Derby her igen fortsætter med angreb. De mister faktisk bolden. Scoring kører, kan lægge bolden ind til Gnonto. Det kunne være lækkert, eller i hvert fald bare få slået indlæg. Foran ikke, han får et frispark ud af det, og det var highlightet simpelthen. Scoring her, Luis Silva mister bolden. Dunkley fejler fuldstændig. Willis får den heldigvis dækket op. Galen her, så kan han lige så stille bygge op. Det ser ikke for godt ud lige nu. So far i hvert fald med Dunkley dernede. Han er også ved at være oppe i alderen. Jeg tror, han er 30 år efter, en Galen her har taget noget af et sololøb. Man siger, Hume ligger tilbage til Galen. Galen ligger videre til Luis Silva tæt på mål. Mange highlights her fra starten. Der har godt nok været en del at gå op med. Luis Silva her bringer bolden frem. Ligger han tilbage til Galen, og han sparker forbi. Så det er altså Derby her med et highlight, hvad det umiddelbart ligner. Lad os se, hvad de kan få ud af den. Der kommer jo plads til at kunne slå et indlæg. Kommer der. Det er til på mål. Det er ikke en chancefattig kamp, vi er ude efter det her overhovedet, faktisk. Stop sådan her, lægger videre til en score, lægger til Francis, så kan vi opbygge her, måske Dunkley. Så lige til at sige, han plejer altid, ja okay, det er så Willis, der gør det. De to, de er jo bare fan af aspekten helt tilbage til keeperen, jeg ved ikke, det er en eller anden ting, de har jo bare. Dunkley har i hvert fald, lægger han op til en Galen, og så kan vi ligesom starte med at opbygge nu scoren. Får den her i hvert fald Galen, lægger han tilbage til scoren, lægger han til Galen igen, så kommer overlappet faktisk, hvis vi kan få lagt noget. Eller tidsskift over til Hume. Ikke et dumt ting. Og der er offside på grunden 2. Han er hurtig. Han er rigtig hurtig. Billig kan lægge en god bold derned. Og så er det ved, at de får scoret igen. Jeg tror dog, det ligner næsten et highlight, at det fortsætter.
Jeg troede faktisk, det var highlightet til Derby, det der, men det ligner faktisk, at vi fortsætter Dobson her. Kan ligge ned til Hume, den rører i hvert fald ud til Hume. Og han lægger en to-look til Dobson. Sikke en skrue, og så er det altså... Altså, han skal nærmest sigte efter at ramme de 20 mål. Prøv at overveje som en midtbanespiller og ramme 20 sæsonmål. Det er alligevel noget at imponere. Men 12. sæsonmål, prøv lige at se den skrue der for Dobson. Værst er, han er 11 i lange skud og 10 i afslutning. Så hvordan han kan være så god til at afslutte, det forstår jeg ikke. Endnu et highlight igen. Det har egentlig beskrevet den her kamp meget, meget vel. Med at det er fyldt med highlights frem og tilbage. Og lad os se, hvad de kan få ud af den her derby. Kommer i hvert fald nemt forbi. Francis sparker på mål, heldigvis langt forbi. Og vi går til pause. 1-0. Lidt blandet kamp. Jeg vil sige, highlightsmæssigt, der har vi næsten haft de fleste. Men ud fra statsene, der ligner det faktisk, derby er dem, der er mest med i kampen so far. Så ja, lad os se, hvad vi kan få ud af de næste minutter. Jeg vil sige, jeg spiller godt indtil videre, men der er stadig plads til forbedring. Det er altså også der er kommet bedst ud til anden halvleg, vil jeg sige. I hvert fald statsmæssigt, synes jeg, det ligner. Så det skulle gå under mig, det er lidt omvendt, at det bliver Derby, der får det her highlight her umiddelbart. De lægger i hvert fald ud på kanten, lægger den tilbage, og lidt mærkeligt. Ja, okay, Francis får den i hvert fald galen her, så skal han kunne opbygge. Please ikke lave den dumme fejl, drengen. Francis med en god bold op til Gnonto, til skoen, til Gnonto igen, og han trækker ind og udfordrer, der kommer forbi første mand. Og han sparker den ind i Gnonto. Ja, han begynder at vise sit potentiale. Han er trods alt vores dyreste transfer, jeg tror, vi nærmest har lavet igennem hele savet. Så der er pres på ham. Men 8. sæsonmål for ham. Og med 30 minutter igen, der tænker jeg, Galen, han har spillet mange kampe i streg. Fibima er også en rigtig, rigtig god fløjspiller, vi har. Så han skal selvfølgelig bare ind, og han har spillet til tid. Sammen med Luis Silva, ikke spillet en vanvittig god kamp. Han er normalt vores bedste spiller på banen, tror jeg. Sådan overallmæssigt set, også statsmæssigt og fremtidsmæssigt. Så vi også skal spare ham. Lad os gøre det og få Carroll. Og med et kvarter igen, ish, der tager vi altså også lige skåden ud og får sparet ham i den her omgang. Så tager vi Crooks ind til sidst. For at highlight her, det er Hume. Det er trods alt op på deres bane. Toulouk ligger tilbage til Hume udfordrer, der ligger ind over, og ej, det er ellers godt spillet med Toulouk og Fibima der. Men som vi sagde, da episoden startede, og som det også skete, vi skulle have 6 point ud af de her to kampe, vi startede med, og det får vi selvfølgelig også. Gnonto med endnu et mål, Dobson med endnu et mål, det ser virkelig, virkelig lækkert ud, og igen, jeg er meget tilfreds på resultatet og jeres præstation. Det vil sige, at lige nu, det bringer os på, lad os lige se, hvor vi ligger hen i forhold til tabellen. Stadig 3 point bag QPR. Brentford tabte 2-0 mod Bournemouth. Se, det er rimelig vigtigt i forhold til, når vi skal møde dem, at de lige ruer lidt ud af form, kan man sige. Ellers så QPR, de kommer lidt back on track, tænker jeg, siden de stadig er på 3 point. Umiddelbart. De vandt 1-0 over Gillingham, fair nok, og Southampton ligger stadig på 68 point. Tabte de, eller hvad gjorde de? Faldet helt bagud, føler jeg. Eller har de ikke spillet endnu? De har nok ikke spillet endnu. Nej, 37, men når de stod 1 med Barnsley. Okay, interessant. Ja, okay. Der er sådan lidt blandet hister her lige nu. Jeg tror, dem vi skal møde nu, det er Leeds, eller er det Brentford, vi skal møde? Jeg tror, det er Leeds nu, og så er det Brentford til allersidst, og det er en rigtig spændende kamp. Så Leeds nu på udebane. Utrolig svær udebane at spille, det kan der ikke være nogen tvivl om, i forhold til Leeds, også i virkeligheden, som er rykket op i Premier League. Ligger nummer 9 PT. Ikke ind i deres bedste form, så vi møder dem på et godt tidspunkt. Tab 2 til Swansea, 2-2 mod Bristol, tab 3 kampe her i streg, som man nok også kan sige, kommer lidt sådan back on track her, men jeg tænker, det er et godt tidspunkt, vi møder dem på, så jeg ser gode chancer for os. Men så er vi altså nået til det tredje kamp i den her episode mod Leeds på udebane, og vi stiller os op følgende med Vecina på mål, McLaughlin, Dunkley, Willis og Hymne i forsvaret, Dobson Skåen på midtbane, Fibima, Curtis Jones er tilbage til opdeling på kanterne, Luis Silva og Gnonto Sop på toppen. Vi kommer til at prøve at køre lidt, det er ikke noget, jeg normalt har til, men vi kører noget kontrabold i den her kamp, da vi tog selv på udebane, som sagt, Francis er skadet, det er derfor McLaughlin spiller, og ellers så er alle egentlig fit to play, så det er egentlig super fedt at se. Så lad os springe ud til kampen. Rigtig, rigtig vigtig kamp der lige inden den store kamp mod Brentford til sidst. Så hvis vi kunne få 3 point her, og alt, altså so far, hvis vi så vandt den her, så har jeg haft 3 sejre i den her episode. Det kunne være virkelig, virkelig lækkert. Forhold til det første highlight her efter 2 minutter allerede. Regnværsdag i England, det har jeg set før i hvert fald. Fibima her ligger til en Skåen, ligger til en Dunkley, til Dobson, ligger en lampe op til Gnonto. Åh, det er ærgerligt. Og så er der Bas! Luis Silva scorer sit 10. sæsonmål. Nogle gange så bliver jeg så forvirret, fordi så tror jeg highlightet er slut. Så lad være med at snakke. Og det er egentlig også derfor, at jeg sidder helt stille. Fordi det kommer netop for Gnonto-chancen der. Så kommer der Jones bare bagefter. Så tror jeg ikke, der kommer mål. Og Luis Silva, som egentlig ikke har spillet så godt på det sidste, formår altså lige at hakke den der en fremragende mål af Luis Silva. 10. sæsonmål også for ham for 10'eren. Det er altså også bare fedt at se. Og jeg håber selvfølgelig bare, at han kan fortsætte kæmpe til den, vi har i klubben. Og det var tæt på, at han også lavede en assist der efter 8 minutter spil. Ligner dog highlightet fortsætter, så jeg lærer mit fejl nu, og vil jeg snakke videre, og så ser jeg, hvad der sker. Håber ikke, det går en anden vej dog. Det ligner dog, det gør. Chupa Akpum. Lad os se. Kommer ind i banen, sparker heldigvis forbi. Og hjørnespark her til Leeds. Vi får den clearet i første omgang.
Det betyder dog ikke, at chancen er over endnu, lige præcis over de skyder over. Så da Salisa igen, der begynder at komme mere og mere ind i kampen, Hume får den hættet lidt for dårligt ud, og Vecina får den heldigvis taget meget sikkert, men dårligt bakspil af Hume der, der var jeg ikke helt tilfreds. Og nu skal vi altså også lige spille den ordentligt ud her, det ligner dog også, vi får gjort rigtig fint spillet, Luis Silva åbner op her, kør alene, ej det er tæt på. 40 minutter spiller Curtis Jones her, lægger han til en Hume, Hume smækker en bag og står og Firbima, den når han rigtig hurtigt, prøver at lægge den ind over, den når vi ikke, og så bliver det en Leeds kontra i stedet for, McLaughlin kommer tilbage, skoen fremragende, boldvindende midtbanespiller, det er lige præcis det vi kan bruge ham til, så Firbima, lad os se, lægger videre til Knud 2, skruer sit 9. sæsonmål, Firbima for fremragende løbetur, det var kontrafodbold det der, det var godt vi har slået det til, og godt løber ham, løber altså ned for vores egen banehalvdel der, og lægger en fed bold lige mellem benene på en Leeds-spiller, og Knonto sparker en sikkert en 2-0, kom nu. Der har Jørgen Spark her til Leeds, smækker den ind, og en dødboldsituation. Er det simpelthen første sæsonmål for en spiller, jeg hader når sådan noget sker. Og så endnu et highlight her inden pausen, det kan være, at vi fuldstændig bliver vendt rundt nu af Leeds, smækker den ind over. Og så er det altså tæt på, der står 2-2. What? Men vi går til pause. Det var lige ved at gå galt, det der. Jeg vil lige bruge som sideinfo her, og så sige, at lige nu der er, hvis I lige kan følge min mus, som er herinde på midten, der er QPR altså bagud 3-1 mod Cardiff, hvilket vil sige, at vi lige pt, på grund af Southampton allerede var bagud med nogle point, de netop foran, som I ikke kan se fra min kamera, de er foran 1-0. Det vil sige, at vi pt er foran i top 2 position med 6 point, hvis vi kan holde den her. Men som sagt, Leeds kom længere ind i kampen her. Stadig hele halvleg nu. Jeg har bare brugt det som sideinfo til jer selvfølgelig. Og med 20 minutter igen, der laver vi det første udskiftning. Det bliver Curtis Jones, som ikke har spillet en god kamp. Rører ud til Luke. Rører selvfølgelig ind. Og så tænker jeg også, at jeg tænker, vi lader det blive, som det er lige for nu. Jeg synes egentlig, det er meget fint. Det er ikke sådan, folk er utroligt træt. For Bima kunne vi måske godt tage ud til Jake Aland, bare for at køre lidt mere på kontra stadig her til sidst. Og her så er det altså lige tær, der kommer ind, trækker ind i banen og afslutter Vecina med en rigtig, rigtig god redning. Og jeg tror, det bliver et hjørnespark til lige tær. Godt og vel 17 minutter igen at gå op med. Dunkley får den clearet i første omgang. De smækker den tværs over, der er plads. Hume får den ikke taklet første omgang. Og vi får den clear til Jones bare igen. Hume, altså de der clearinger. Han lavede også den der hovedstød der i starten af kampen. Det var altså heller ikke imponerende ved Vecina. Kommer meget sikkert ud nu. Luis Silva skadet i 89 minut. Vi kan lige så godt bare lave en ændring til Noah Carroll ind. Og forhåbentlig kan det holde de sidste minutter. Lad os se, hvad der sker. Vi får slutfløjtet. Vi vender 2-1 på udebane mod Leeds. Fremragende resultat af drengene. Så flot. Og statsmæssigt meget tæt kamp. Og det synes jeg også resultatet videre viser. Så en god sejr er godt gået, som altid, af drengene. De skuffer ikke 3 sejre i den her episode so far, ud af 3. Og nu møder vi altså Brentford, og så skal der også siges, at QPR tabt. Charlton 7-3. Vanvittig kamp jo. Fuldstændig vanvittigt. Samtidig med det, hvad skete der ellers? Hvad skete der ellers, hvis vi lige kan følge med? Southampton vandt 1-0, så de holdt en West Ham. Dem når vi ikke, altså det gør vi simpelthen ikke. Så hvad har vi ellers? Vi har Southampton, Brentford, QPR, de tabte selvfølgelig Brentford. Hvor er Brentford henne her? Brentford, de vandt 2-0. Ja, okay. Det vil sige, hvis vi vinder den her, så kan vi potentielt bringe os foran 6 point i top 2 kampen umiddelbart. Det kommer selvfølgelig også an på. Hvis vi vinder, så er vi har potentielt for at komme 9 point foran, fordi hvis Southampton taber deres kamp, og de ligger jo pt, de skal møde Swansea på udbanen, de ligger om 20 ligger, det er så lidt hvad der er. Men hvis de taber den, og vi vinder mod Brentford, så vil vi faktisk kunne bringe os 9 point foran, right? Jeg tror ikke, jeg er helt forkert på den foran, 9 point foran ligaen, i hvert fald som anden plads, ikke som første plads. Det vil være vanvittigt. De har sikret playoff allerede West Ham, 88 point. Hold nu fast. Og så har vi også lidt priser, vi kan få kigget på, kan vi jo sige. Knonto vinder månedens unge spiller i ligaen med 5 optrædener og 4 mål. Og Jake Allen kommer altså nummer 3, så det er faktisk ikke dumt. Og vi vinder månedens manager. Samtidig med det, så har vi nået 200 kampe som manager for Sunderland, så det er jo heller ikke helt dumt som sådan. Så ja, nogle fede priser. Og hvorfor får vi så den her coin til Stewart vinder månedsund? Det ved jeg faktisk ikke. Sidste kamp i den her episode, og jeg ved godt mange måske vil stille spørgsmålstegn til, Matt, hvorfor bruger du så meget Knonto PT, nu når Balogun faktisk også har gjort det godt for os. I skal huske på, at Balogun er faktisk kun lejet, og allerede for sjov, der spurgte jeg Arsenal, hvad vil I gerne have for ham? De sagde 125 millioner, derfor så ved jeg, Balogun bliver fortid igen i klubben. Det er der ikke så meget om, måske kan vi forlænge lejeaftaler med ham igen, men jeg gider ikke bruge for meget tid på lejeaftaler. Netop fordi jeg gerne vil have mine egne spillere at arbejde med til fremtiden. Og hvis Knonto alligevel gør det godt, og han er vores egen spiller,
så er det selvfølgelig ham, vi skal prøve at udvikle mest muligt. Så det er en, der får Kanonturen er første prioritet for mig, næsten lige meget hvad. Men vi starter op mod Brentford nu. Utrolig vigtig kamp. Vi stiller op med Vecino på mål, Francis Dunkley, Willis, Hume i forsvar. Dobson skal på midtbanen, Fabima, Tuluk på kanterne. Det er den ene ændring i forhold til sidste kamp. Tuluk er røget i stedet for Curtis Jones. Silva på tieren og Kanonto på toppen selvfølgelig. Spændende kamp. Vi sætter positivt fra starten. Fjerner selvfølgelig kontra. Samtidig med det, så synes jeg egentlig alt andet, der står vi egentlig utrolig fint. Så ja, lad os springe ud med Brentford. Vigtig, vigtig kamp det her. Og vigtig team talk. Ja, den seneste formkurve, mens vi er et. Lad os give fans den position, de forventer os. Det tror jeg umiddelbart er sådan det, jeg kan sige lige nu. Modstanderens trusler, som jeg altid plejer at gøre. Vi presser baksene, det er det, vi gør. Og de har faktisk booster. Det er faktisk sygt nok. Jeg synes faktisk, måske lige hårdt tackling på booster, ellers synes jeg, det er meget fint. Start ud med første highlight her efter 10 minutters spil. Og det er Brentford, der er på bolden lige nu. Booster, der fører bolden med frem her. Kommer ind, vil gerne prøve at afslutte. Kan ikke lægge den tilbage. Brentford får bygget op, og de afslutter 1-0 til Brentford efter 10 minutter. Så har vi altså endnu en chance her. Luis Silva får dog ryddet op i første omgang. Lad os se, Brentford her får den dog meget hurtigt tilbage. Det er som om vi ikke rigtig kan opbygge et angreb i forhold til, hvordan Brentford spiller lige nu. Jeg ved ikke, om vi skulle lave nogle ændringer i forhold til det. Måske Fibima her kan ikke rigtig få presset op. Grunto får heller ikke. Det ligner meget langt highlight der. Jeg ved ikke, hvad det skal blive til. Det ligner, at Brentford stadig får bolden. Ja, det ser lidt frustrerende ud, den måde de får bolden hele tiden på. Men lad os se, de får lagt den over, der er plads, og de afslutter. Og have Fabima her på frisparke, kan han smække et godt indlæg, eller med en afslut. Han ligger godt indlæg, og Willis igen helt fri, og får ikke scoret. Hvordan er det muligt, Willis? Du gjorde det også i første gang i den her episode. Der var Knut bare klar til at følge op, det var han altså ikke her. Og går til pause, 1-0 til Brentford. Utrolig ærgerligt, meget lige kamp dog, så det bliver spændende. Lad os se, hvad vi kan have. Tuluk i hvert fald. Tuluk længere videre til en Hume. Det er faktisk rigtig godt, at det der Hume kom forbi to mand, og han afslutter. Den var Hume. En af vores egne helt fra starten af. Den var Hume. Kør det altså til det. Kommer for flot spillet der for det første. Kommer forbi en mand her. Bup. En til. Up. Og så afslutter over langt her. Fantastisk. Og nu skal vi bare passe på ikke at miste allerede udligningen fra starten her. Luis Silva. For der er meget plads modsat. Der er rigtig meget plads. Kunne du, hvis du bare kan se ham derovre. Det vil være meget lækkert. Prøv at ligge ned. Der kommer Francis. Og to baks, de gør det altså bare igen. Jeg havde også, hvad fanden var det for en anden? Var det vores første kamp i den her sæson eller sådan noget? Der scorede begge vores baks også. 2-1 til Sunderland mod Brentford. Kom nu. Og vi bliver nødt til at lave nogle ændringer nu. Jeg tænker en Galen Røen i stedet for Fabima. Spiller selvfølgelig om, men kan spiller samtidig med det. Så tænker jeg umiddelbart, Luis Silva også røde. Har heller ikke spillet nogen fin kamp som sådan. Og så tror jeg, vi lader det blive det sidste lidt som det er nu. Så der er altså Francis her. Ligger han til en Carroll. Carroll, som desværre ikke kan få slået indlægget. Og det er kæmpe fejl. Nej, stolpen. Nej. Knonto. Nej. Øj, Knonto får den igen. Hvad laver de lige nu? Knonto? Hav. Galen her, han er god på de her dødboldsituationer. Det ved vi. Og Jake Dunkley. En igen. For helt fra starten af Sunderland til at dig serien. Gør det altså til 3 i 85 nu. Det vil sige. Ja. Lad os lade være med snak, ikke? Fordi normalt når jeg begynder at åbne kæften og begynder at få lidt selvtid, så ved I, hvad der sker. Yep, jeg vidste det. Det kan jo ikke passe, at man på 2 minutter lige pludselig kan få 2 straight up highlights, hvor man scorer. Det kan man jo ikke. Ikke efter, vi lige har scoret til 3-1. Jo. Hvad skal jeg gøre? Jeg instrukser, tidsspil, ofte. Vi er 85 minutter, selvfølgelig skal vi trække tiden. Overlaps, slå fra. Hvad skal jeg gøre anderledes der i forhold til at undgå den situation der? Det er jo sygt. Man er sparket Galen her, smækker den ind over, bliver clear første omgang, Dobson, smækker den ind over igen, der er meget plads, nogen to, der kommer Noah Carroll! Noah Carroll, 92 minut, vanvittige scener, så kan vi lige tage alt det her ned igen, fordi jeg begyndte netop at satse, fordi jeg var så fucking sur der. Prøv at det kan jo ikke passe, de skal simpelthen ikke kunne få et highlight på de 2 minutter. Det kan, come on, altså, kom nu lige, nu har jeg sat ned på defensive der, vi får, oh my god, hvordan... Hav, det var sygt det der. Nej, hvor er det sygt. Vi kommer foran 3-1 i 86. minut. De kommer på 3-2 og 3-3 87. og 89. minut. Så går vi 93. minut. Noah Carroll, Lars spiller for Wolverhampton, har ingen fremtid i klubben overhovedet, fordi han skal tilbage til Wolverhampton bagefter. Og han afgør det for os. Vi vinder 4-3 og sikke en episode. Nok vores jeg tror, det er vores bedste episode. Af alle episoder, sådan alle sæsoner, så tror jeg virkelig, at det her, det lige var vores bedste. Nu vandt QPR dog, hvilket gør, ja, de vandt 2-0, hvilket gør, vi stadig kun er 6 point foran,
Men stadigvæk 6 point foran, at vi ligger nummer 2. Prøv lige at se en episode, vi har haft. Vi vandt 4 straight kampe. Men mod Gillingham Derby, det ligger selvfølgelig på en svær mod Leeds Brentford her. 4 sejre. Og det skal også lige siges, at vi ikke har tabt i 11 kampe nu. Så et rigtig, rigtig flot run, må jeg godt nok sige. Og playoff-pladserne ser rigtig sikre ud efterhånden. Jeg ved ikke, hvor mange kampe vi mere. Vi har 80 point nu. Og var det ikke på, eller var det på 88 West Ham, de sikrede det? Skal vi lige regne ud, hvor mange kampe har vi egentlig tilbage nu, når jeg lige tænker? Vi har vel ikke så mange kampe tilbage. Vi har 6 kampe tilbage, hvilket vil sige, at jeg kommer jo højst sandsynligt ikke til at tage flere off-cam-kampe overhovedet, selvfølgelig. Hvilket vil sige 6 kampe. Det vil sige, at der er 18 point at spille om, og vi er 14 point foran lige nu mod Reading. Hvilket vil sige, at hvis vi rammer, tror jeg, hvis vi rammer, er det 6 point bare i næste episode eller sådan noget, så har vi sikret playoff i hvert fald, eller 4 point, altså vi skal faktisk bare 4 point, ja, 4 point, så har vi sikret. Vi har et manager, det her på et A lige nu, hvilket også er rigtig, rigtig fint, og ja, som sagt, 14 point ned til Reading. Det burde nærmest være sikret efterhånden, at vi rammer den her playoff. Prøv lige at se, hvor stabil vi runner egentlig i ligaen også, det er sådan, vi har lagt nummer 2 og 3 sådan hele tiden næsten. Vanvittig sæson indtil videre. Jeg ved ikke, hvad slutningen bliver, men det er nok en af de fedeste sæsoner, jeg har haft 100% af alle mit fodboldmænd. Jeg ser, at det er virkelig, virkelig fedt at optage lige nu, det her. Og det går bare så godt. I kender som sagt, i forhold til det sommertræmmervideo, vi havde med det budget, vi havde, så er jeg fandme stor level line, vi har rykket holdet, i forhold til, hvor vi endte i sidste sæson og så videre. Så tak fordi I gav så med. Kæmpe fornøjelse. Vi når jo som sagt ikke West Ham, så vi kan jo ikke vinde mesterskabet her i. Men top 2 vil være fuldstændig vanvittig. Og så vil vi også slippe for de playoff-kampe der. Playoff-kampe, dem vil jeg så gerne undgå. Det kunne være så fedt. Men kan desværre ikke love noget. Tak fordi I gav så med. Prøv at støtte den også på serien. Er fuldstændig vanvittig. Jeg ser, der mange, der faktisk har været væk fra serien. Og så er kommet lidt tilbage igen. Det ser jeg, det kommer så været. Så tak til jer, der selvfølgelig er vendt tilbage. Det er jeg selvfølgelig glad for. Med 4 sejre i den her episode. Kan vi lige få et like for det? Og ses vi selvfølgelig næste episode, som jo nok bliver næst sidste afsnit af den her sæson, så det er nok der, hvor vi for real ligesom kan sætte et overblik over, hvor vi kommer til at ende, om vi kommer til stadig at kæmpe på top 2, om det bliver top 6, hvad det bliver. Tak fordi I gav os med. Vi ses selvfølgelig i næste video. Hej.